det er min mani. Og jeg lurede lidt på Marie. Der blev spillet en vals, og vi tog os en tur, til hun pludselig så på sit ur. Og det klare øjne, der før var blå, skiftede og blev så uhyggelig grå. Hun blev kold og ond i sit blik. Klokken slog 12, da hun gik. Jeg har prøvet det før med en vampyr, men det ved man da, hvad er for en fyr. Nu var jeg bidt af Marie, og hun var dæmon. Hvad fanden kan man gøre ved sådan nogen? Men jeg synes, at Marie var en dejlig pige, så jeg lod mig fange af hendes magi. Nu har vi samme specielle smag, vi er begge børn af i dag. For vampyrer tævle med horn og med svans, lokker os alle fra samling og sans. Der er godt lunet op til et ordentligt knald, det er dæmonernes valg. Med det overnaturlige smagt bør man vide at tage sig i jagt. Men jeg jagtede Marie i den dystre nat, helt fortabt og besat. Marie forsvandt i kaskader af ild. Jeg får derhen, men så får jeg vild. Nu er jeg besat af en djævels kring. Jeg går hvileløs omkring. For vampyrer og djævle med horn og med svans, lokker os alle fra samling og sans. Der er godt lunet op til et ordentligt knald, det er dæmonernes valg. Fra djævle med horn og med svans byder op til nattens. Der er godt lunet op til et ordentligt knald. Det er dæmonernes valg. Vi er flere, hvor vi kommer fra. Der er godt lunet op til et ordentligt knald.